Kan man ikke få Joe til at stille sig op i samme position? Jo, stille dig lige sådan. Og så skal du skyde mad, maven ud også. Skal du stå sådan vandet til mig? Har jakken ud? Ja. Ja. Det er en baby. I tusindelig. Skal jeg bare bukke mig lidt? Det er yndigt. Har du fået nok?
bam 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 bam. Spurgt med hovedet bræt. Det er os, det er Romerik, Sankt Gæsterne der var kommet. Vi er mødt op i selskabstøj, Sankt Gæsterne der var kommet. Vi synger, drikker, vinen sød, vi drikker også jeres nød. Oh.
Ja, kan du ikke lige slukke, eller vende tilbage, fordi jeg skal lige sætte tøjet? Ja, det skulle du godt.